Nu stiller vi om til Ulla Terkelsen. Hun er i London, faktisk. London, John. Og London, John. Og det var hun på grund af Brexit, ikke? Englænderne er på vej ud af EU. Vigtig viden, ligegyldig info. Men besøg i Det Hvide Hus kan også være kontroversielle. Jeg husker i min ungdom, og vi var til bal i Det Hvide Hus. Jeg var med til ballet. Jeg dansede med en fra Jyllandsposten, og vi snurrede rundt omkring herr og fru Reagan. Wow! For det første, inden du afgør, om det er vigtig viden eller ligegyldig info, det gad jeg godt have været med til. Jeg gad godt bare se det. Ja! Jeg gad da godt se, at Ulla Terkelsen snurrer rundt om nogle rigtig vigtige personager. Prøv at høre, der, altså, det er vigtig viden, Anders. Det er det. Er du sindssygt, det er vigtig viden? Også fordi, når det er Ulla, der kaster anekdolekrømmel ud på kagen, ikke? Jamen, jeg har stor kærlighed til Ulla Terkelsen, det må jeg sige. Altså, at en kvinde kan ligne så meget en mand gentagne gange, det er... Det havde du ikke turde at sige, hvis Ulla var lige her. Altså, jeg får en flad. Ja, for det, der sker det...